sådan helt sikkert. Nej. Ah, spis nu lidt rokokopude. Hvad? Altså, hvorfor? Du vil da gerne have din skovsnegl, ikke? Ah. Ah. Du vil gerne have din skovsnegl, ikke? Ah. Ah. Spis nu lidt rokokopude. Hvad er det med den rokokopude? Du vil gerne have din skovsnegl, ikke? Ah. Au. Spis nu din rokokopude. Hvad er det for en rokokopude? Du vil gerne have din skovsnegl, ikke? Du vil gerne have din rokokopude, ikke? Rokokopude? Ja, så spis nu din skovsnegl. Skovsnegl? Spis nu din rokokopude. Hvad? Spis nu din rokokopude. Er det noget til underholdningen? Du vil gerne have din skovsnegl, vil du ikke det? Au! Hvad laver du? Jeg skal... Hvad? Hey! Hvad så med den rokokopude? Hvad? Du lovede mig en rokokopude. Nej, dit skovsnegl. Aaaaah!